Ja, her er vi så fortsættelse fra sidste video, hvor min søster kom ind og afbrød det hele og ødelagde det hele. Shhh. Nå ja, vi skal være stille. Ja. Vi prøvede at komme på samme net med min værbar og min stationær, men vi kunne ikke finde hinandens server, så ja. Ja. Og så jeg har mest spillet på et eller andet spil på Facebook. Jeg ved ikke helt hvad det er. Ja, et eller andet troldmand, og jeg har købt en hvad var det jeg har købt? En slikbutik, ja. En slikbutik, og den kostede $20.000, og så giver det så $425 i timen. Det er rigtig mange penge. Men de kalder det guld. Ja, dollarguld. Ja, hvad fanden? Altså, Counter-Strike, det er sådan, det aften går ud på. Eller nat. Mere eller mindre nat. Alexander, for den hånd. Skygger din ansigt. Nej. Ja, jeg er træt. Ja, men det kan være træt. Nej, hvorfor går du ud af det? Jeg vil gerne tage noget. Nu må du. Hvorfor? Fuck dig. Han spiller lige. Kan du? Fuck dig, nu går han ind på GTA EV. Ja, det har vi sådan set også spillet lidt i dag, men... Ej, fuck dig. Jeg prøver at Call of Duty, men... Jeg duer heller ikke til mere. Jeg duer ikke rigtig til PlayStation mere. Gå til PC. Play offline. Ja. Play. Ja. Men så kaldt, at vi lægger ud på Facebook. Man kan ikke se det. Jeg tror også, altså, der er sådan, når man redigerer det, ikke også? Så er det sådan, hvor man kan uploade den til YouTube direkte. Det kunne også være sjovt, at der var en masse danskere, der så den her video. Og den anden der, hvor min søster kom ind og afbrød. Men vi vil altså ikke være på der. Nej, altså, vi får på YouTube, der får vi, hvad? 1 million views. Ja, det kunne egentlig være sjovt at få 1 million views. Så se den. Ej, vi får kun. Det er fint nok. Vi er tilfredse med 10.000. Ja, det er vi. Men det er sådan her en dansk game night foregår med 11-årige gamle drenge. Og hvis det er 18 år, druk Altså, hold kæft. og alkohol. Jamen, vi ses en anden gang. Vi begynder højst sandsynligt at lave nogle sjove videoer med vlogs med vores oplevelser. Ja, Fortsættes. nej. Vi skal lige se vores skole igen. Ja, Den er rigtig god. og der var 2 liter i. Ja, der var Og engang Pan 2 C liter i. på. Og der er Pan C på. Det er helt vildt. Fedt. Pan C. Hvis jeg Kan lige ikke se noget det. højt. Pan C. Hallo? Hvorfor kommer min finger ikke med? Nå, det gør den der. Og nu GTA EV. kommer politiet. GTA EV. Ja, nej, Guitar EV. Det er et sejt spil. Ja, det er det. Har jeg fattet det? Alexander, hold kæft. Hvad? Du er dum. Hvorfor er jeg dum? Vent, og så tryk start. Fuck, den her film kommer til at vare længe. Ja, 3 minutter. Snart 4. Ja. Tror du, folk gider at se den stadigvæk? Nej. Nu bliver jeg helt bange. Nu er alt vores arbejde bare en ødelagt. Vis nogle pæne damer. Okay, Okay. så finder vi lige nogle pæne damer her. Ikke for små drenge. Ej, altså, hvis I har små børn, så skal I nok gå væk om 10 sekunder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nej, den er ikke god. Der er ikke nogen god. Og når Der er vi en lige god. ved at finde nogle frække billeder. Se her. Den gider jeg altså. Hun er da lidt lækker, så... Jamen, Den gider jeg ikke, at vi lægger ud på Facebook. det er jo det. Det ser vi overhovedet ikke mere af i aften.
Farvel. Vi ses. Alexander, få den finger væk. Vi fortsætter med at lave vlogs. See ya! Og ikke sige det til jeres mor.